så er det godt klar, og vi aftens udgave af Bomberbold scorer stillet for folk ned over modstanderens baglinje. Og hvilken hold starter altså på blå linje igen efter scoring. Dem med gule veste er Eagle Support, dem uden gule veste er Blue Fox Support. Og så er der bare skud tilbage og ønske rigtig, rigtig god kamp. Vi siger tak til Danny Fangrupper og til Sørvald Fodboldgolf.